live på Movie Channel med livet som indsats. Lad os se, hvem der tager sig. I fuld fart mod Jana. Okay, det er ikke med livet som indsats denne gang. Den gang kommer han hende rent faktisk til undsætning. Laura forsøger desperat at filme, mens hun gør også det her. Det ender galt.